Det er klart, der er nogle ting, de vil Og du kan ikke få, når der er lige kæmperen til at trække på den der, så du kan få sådan en lille base på. De siger, man kan få en ud igennem vinduet, så ser sådan en krog. Ja, det er rigtigt. Det er rigtigt. Så højt. Der er også der er en der er